Oj. Til den her, så skal man lige stille og roligt hen. Nej, Kim. Hej og velkommen til MTB.dk. For ikke så lang tid siden var jeg en tur i Harzen, sådan en hurtig tur, afsted fredag efter arbejde og hjem sent søndag aften. Og planen var, at vi skulle køre Trail Park Harz om lørdagen, og vi var så heldige, at vejret det bare var perfekt. Super lækkert efterårsvejr. Høj solskin og tørre spor. Der er 2 spor åbent dernede lige pt. I Trail Park Harz. Det er Kamweg og Jack the Ripper, og så er der et spor, der hedder Wassertal, som var lukket, da vi var der. Om det er åbent, når den her video kommer ud, det er jeg faktisk ikke klar over. Men i den her video kan du komme med på Kamweg, som er et rødt spor dernede, som er, ja, det er vel de første officielle mountainbikespor i Harzen, hvor man ikke deler det med vandrere og andet godt folk, så det er ren mountainbikespor det her, og det afspejler sig også lidt i, at de måske er en lille smule sikre at køre på, og lidt mere fornuftige end nogle af vandreruterne dernede. Der kommer en video mere fra et sort spor, der hedder Jack the Ripper, og så kommer der et video fra nogle uofficielle spor, som vi fandt på Trailforks. De var markeret røde, men de var ret sort. Så der kommer alle 3 videoer. Den her, Jack the Ripper, sort spor, og så kommer der noget Trailforks spor bagefter. Så hvis du vil følge med i, hvad området, hvor Trail Park Harz den ligger, har at byde på, så skal du abonnere på kanalen her, så kommer der lidt flere videoer. Nu skal vi ud og cykle. Peace. Yes, cool. Ja, så er vi på Kamweg. Det er anden tur. Jeg har lige kørt en enkelt, og vi lige kigget det lidt andet. Og så lidt. Det er i hvert fald noget af det, sådan rigeligt med sten her i hvert fald. Og nogle rødder og noget skiværk. Der var lidt glat der. Det er sådan ikke mega stejl, det er sådan semi-stejl, vil jeg sige. Men det er okay. Man kan sagtens slippe bremserne og sådan. Der er så fart på. Der kommer også lige nogle stykker, hvor man skal padle lidt. Det var ikke så godt. Der er det padletid. Jeg skal kigge her og samle op. Det var med. Vi kører videre. Om lidt. Den her. Begynder det vist at gå lidt ned igen. Men det er sådan lidt nogle fine, lidt løssten. Så det ruller sådan lidt under hjulene, når man bremser i retning og sådan noget. Så man skal lige tænke sig lidt om, men jeg tror, det er naturligt. Så kommer der en sten, så jeg lige husker at køre den ordentligt. Ja, sådan der. Jo, fin linje der. Der er mange linjer der. Ja, der er mange linjer. Jo. Det er altså nogle skarpe klipper. Ja, det er godt. Det er rigtig godt. Det var en fed linje, du havde der. Nå, vi har Hugo med på tur. Han kørte lige en helt anden linje, så end jeg kørte. Den er så fed. Og den skal vi lige prøve. Ja, vi prøver. Det var fint. Det var god inspiration. Andre, der skal prøve igen. Nej, Kim. Let's do it. Nå, så er det videre nu.
Masser af fine sten her. Lille sving. Lille sving her har de bygget lidt. Kan vi se. Lille sving her. Nu kan vi godt slippe frem til hulen. Jeg håber, der ikke kommer nogen her. Det er pænt stærkt her, hvis man ikke bremser. Jeg kan godt bruge til at køre op af her med. Bum, bum, bum. Har knald på? Det gav god fart, ikke? Ja, vi kan lige vente her. Fuck, det er stærkt. Man kan også godt køre over under, kunne ikke det? Ja, det var fedt. Jeg har knald på. Jeg bremser den der lidt, man kunne godt, hvis man turde slippe den endnu mere. Husk det, når det er anden gang, vi kører det. Så burde vi jo kunne huske det. Ej, det er altså her. Oj, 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 oj. Jeg kørte lige pedalen imod. Jeg prøver lige igen. Ja, du kom lidt til højre. Ja, du kom. Ja. Tjek. Jeg kørte bare lige pedalen imod den sten der. Det var ikke sådan super behageligt. En gang til. Jip. Fin lille feature. Ej, det var bedre på stenene den her gang. Det er broen lige om lidt. Eller, hvad hedder den? Ned broen. Hvad kalder man det? Karusellen. Rutsjebanen. Nå, vi prøver at køre videre her. Der er lidt mere rocks and stuff. Jeg kan også lidt bremsen her. Op til den her, så skal man lige stille og roligt hen. Down. Slipper lige en pedal igen. Så er et lille drop her. Ja, det er super fedt det her. Og der smider også nogle højdemeter. Det er lidt hurtigt. E-biken er god hernede nu. Så vidt der kommer nogle små. Jeg går op ad her. Så er vi sådan, så længe der kommer en hoplinje. Jeg har ikke kørt endnu. Jeg tænker, jeg skal prøve nu her. Lige første gang. Men det er fedt. Det er rough. Masser af klipper og sten. Små drops og linjer, man kan vælge. Jeg tror, at det ikke nu hoplinjen den kommer. Jeg tænker lige, at jeg skal prøve det. Nå, nu skal jeg prøve den her hoplinje, der er hernede. Vi kørte den ikke første gang, der var lige en dame med 2 hunde hernede, så jeg tænkte, det var bedst, hun lige fik fred til det. Så nu prøver vi at se, om det ikke går nok er nu. Jeg husker det, som om det er nu. Ja, det er fra sådan. Nå, det er første hop. Nummer 2. Nummer 3. 4. Det er ligesom om man mister noget fart hen til de sidste. Der. Jeg glemte næsten at komme ind på linjen til det første hop.
Ja. Nå. Nu er jeg lige klatret op igen. Kører de her hop en gang mere. And, ligesom om man mister farten lidt til nogle af dem, så der skal man lige padle lidt. Men ellers så er de super fine. Det er gap hops, men de passer godt, som det er godt bygget. Så nu prøver vi igen. Skal jeg lige huske at ind på linjen her. Det er helt langt. Jo. Padles lidt. Jo. Toren, den er dum. Den er sådan lidt svær at komme over. Det var hops. Så er der lige lidt mere her. Det her det er mest bare, så vidt jeg husker, bare sådan en sti. Lidt single track-agtig flow sti. Og så lige om lidt, så begynder det at gå lidt ned igen. Og lidt sving og lidt stiler. Og det synes jeg her, man rigtig kan slippe bremsen og køre helt hurtigt. Der var en highline, vi skulle have på den. De kommer lige pludselig, de sving der. Upsi. Hvad siger du? Ja, de kommer lige pludselig, de sving der. Så har man lige dung, så er det bare 90 grader. Ja. Det var cool. Så fortsætter noget der. Og køre ned her. Kommer sådan en lille jump trail. Hvor man kan, der er lidt hop og noget. Hallo. Chips. Sidste snas. Jeg kom væk. Så vidt jeg husker, så er det sådan lidt mere bare lidt flowy og lidt hops og noget hernede. Lidt bygget sving og en lille dobbelt her. Hop. En lille afsæt der også. Så kommer et hul her. Det kunne man måske godt gappe det der. Det blev en anden dag. Der er det noget, hvis vi kigger her. Hop ud nu. Hop over rødderne, man først. Vi skal lige op og kigge det. Jo! Nå, vi skulle lige se. Ja, hun skulle lige rulle den der. Som jeg lige hopper nu. Prøver vi at se, om det kan lade sig gøre igen. Sharkfin, der kommer en lille dobbelt her. Meget picky afsæt. Jeg ved, om I kan se noget video her. Ret mørkt. En lille dobbelt. Kommer sådan en lille en der. Og ja, en dobbelt mere. Det er ingen landing. Godt nok mørkt herinde, men... Så tror jeg, vi er færdige. Så kom væk. Her er Jesus. Det var godt. Godt kørt. Det var Kamvæg i Trail Park Harz. Super fedt spor efter min mening. Det hårde ved Trail Park Harz, det er faktisk at komme op igen. Det tager lidt tid at komme op, og det er en rimelig hård stigning, men jeg havde e-bike, så
det var ikke så galt. Og som I kan se i videoen, så mødte vi også en anden dansker, Hugo, som vi mødte dernede og faldt i snak med. Og han kørte så lidt med, og han har også filmet lidt af de videoklip, der er her i videoen, så det vil jeg gerne sige tak for. Og også tak til jer for at filme og optræde videoen. Ja, Kamvæg. Fedt rødt spor. Gradueringen giver mening. Det er sådan semi-styled, og det går lidt op og ned på sporet, men det er ikke kun ren nedkørsel, så man skal også køre en lille smule opad. Jeg vil, hvis jeg skal komme med en anbefaling, hvis du skal ned til Trail Park Harz og køre, så kig lige på din dæk. Vi havde en lille smule problemer med punktering og så videre, så tag og smid nogle double down dæk, eller DH-dæk, eller enduro-dæk, eller hvad nu fabrikanten kalder deres lidt mere, eller deres mere hårdføre dæk. Og der er ikke noget værre end at punktere hele tiden. Det fandt vi ud af på den hårde måde. Så et lille tip om det. Men ellers så følg med i den næste video, der kommer inden på et eller andet tidspunkt. Nu skal jeg lige på noget ferie og noget, så kommer der en video fra Jack the Ripper, som er et sort spor dernede. Og så kommer der til sidst den der video om fra de spor, vi fandt på Trailfox. Hvis du selv har kørt Trail Park Harz, så skriv gerne en kommentar, hvad din oplevelse var, og hvad du synes om sporene. Måske især Kamvæg nu, når det lige er det her, den video her handler om. Men også ellers om din oplevelse dernede. Og har du nogle spørgsmål til videoen her, så også endelig skriv nogle kommentarer i kommentarfeltet, så skal jeg svare så godt som jeg kan. Her til slut vil jeg gerne sige tak til Hugo og Ea for at køre med på tur. Det var pisse fedt. Det håber jeg måske, vi kan gøre igen en anden gang. Og ja, det var vist det hele. Måske vi ses på sporet. Peace. Det er langt. Jo. Padlet.